interessant, skal vi lave farin brownies. Og den her kage, den smager bare virkelig, virkelig godt, og den har en helt vildt lækker sådan fudgy brownie konsistens. Den smager mest af alt af farin og mandler og vanilje. Den er i hvert fald rigtig god, og jeg glæder mig meget til at vise jer opskriften lige her. Jeg håber rigtig meget, at I vil lave den her kage. De ingredienser, vi skal bruge, er nogle smuttede mandler, og så skal vi bruge noget vaniljesukker, bagepulver og hvedemel, noget farin og noget smør. Og det sætter jeg bare lige ind og smelte, og så skal vi også bruge nogle æg. Jeg starter lige med at hakke mine mandler. Det kan du sagtens gøre med en kniv. De skal hakkes sådan ret groft. Men jeg bruger bare lige min mini-hakker her, fordi det går lidt hurtigere. Og der skal en del mandler til den her kage. Og ja, jeg hakker dem bare sådan, som I kan se, er ret groft. Og så skal vi have tilsat den smeltede smør til farin. Og det skal så bare lige piskes hurtigt sammen. Og så kommer jeg bare alle æggene op i, når det er pisket godt sammen det her. Og her behøver du altså ikke at tilsætte et æg ad gangen, du kan bare tilsætte dem alle sammen på én gang. Og så give det en god pisketur, så massen er helt ensartet. Og når det er gjort, skal vi bare lige have tilsat de tørre ingredienser. Så dem tager jeg bare lige her og blander lige hurtigt, og så kommer jeg dem bare direkte op i massen. Og dem pisker jeg bare lige sammen, så at de akkurat er blandet ind i. Men du skal selvfølgelig ikke piske mere end højst nødvendigt. Det skal bare lige være en ensartet masse her. Så I kan se, det er ikke ret meget. Det skal bare lige være ensartet, som jeg lige sagde. Så tilsætter jeg alle mine mandler, og de skal så bare lige vendes op i massen. Og så er din dej faktisk færdig. Og det er jo nærmest sådan helt en karamelkage, den her. Den er virkelig, virkelig god, og ja, jeg er vild med den her opskrift. Jeg håber, I vil prøve den. Her har jeg så lige lagt noget bagepapir i bunden og de to sider af min form. Næste gang jeg laver den her kage, vil jeg lige huske at spraye siderne af min form, de andre to sider. Fordi ellers så kan det godt hænge lidt fast, som det gjorde ved mig. Men ja, det var ikke lige det største problem, men det er måske en fordel. Og jeg ved, at det ikke lige de fleste, der har sådan en stor firkantet form her. Man kan sagtens bruge en aflang form. Jeg skal nok lige skrive målene i opskriften. Og når den er fordelt fint, så skal den ellers bare ind i ovnen og bage. Og når den har bagt, så ser den sådan her ud. Rigtig fin. Den bager flot og sådan ensartet over det hele. Og det gør også bare, at den ser mere sådan indbydende ud. Her bruger jeg lige en kniv til at løsne siderne af min form. Og så kan jeg ellers bare tage den ud af formen. Og så har vi en rigtig flot ensartet kage her. Den skal jeg altså bare ud i kvadrater, og jeg synes det passer at skære den her opskrift ud i 25 stykker. Jeg starter lige med at markere af, så jeg kan skære den i 5x5 stykker på hver side. Og så skærer jeg ellers bare. Og så kan I se, at de får et rigtig flot snit her, og man kan se alle de her mandler. Og den er super lækker at servere med en klat is til dessert eller til eftermiddag. Den er virkelig, virkelig god. Og som jeg har sagt mange gange i den her video efterhånden, så håber jeg, at vi prøver opskriften, fordi at det er sådan en, man helt sikkert vender tilbage til, når man først har prøvet den en gang. For at få opskriften, så trykker I på linket under videoen nede i beskrivelsesboksen. God fornøjelse!